apocalypse. Halløj, så er velkommen tilbage til kanalen. Det er til 1400 her. Jeg er i gang med at finde lavezonen. Og den skulle gerne være hernede i sted. Og jeg ved, så skal vi ikke... Jeg tror, vi skal mod... Tænd lige hurtigt sonaren. Okay. Yes. Vi skal den her vej. Vi skal mod højre. Ja, nemlig lidt. Hørte en fuldsynning om, at det skulle gerne være hernede i Lost River et sted. Det er bare mere for det fundet, ja. Og nede i lavezonen, der er noget mulighed for at kunne finde de her krystaller, der hedder Kyanite Crystals, man skal bruge også for at udvide, kan man sige, maskineriet, for, så man kan komme længere og længere væk. Og rundt. Selvfølgelig. Jeg prøver at se her, jeg tror lige, at jeg stopper her. Og hvis man kan se foran mig, så kan man faktisk se, at der er en ghost eller vejen, der svæver rundt der. Det jeg lige skal, det er, jeg skal lige have sat en beacon. Jeg har bygget en masse beacons. Sådan en 6 stykker. Som jeg kan bruge. Så jeg kan finde vej hernede igen. Skal nu jeg hurtigt op i ubåden igen. Velkommen på mit bord, kaptajn. Og hvis vi kan, så skal vi prøve at se, kan vi... Run silent her. Det er ikke nye måder at blive smadret end. Leviathan. Det jeg har fundet ud af, det er, at man skal... Det er ikke så godt. Ja, det må jeg nok sige. Vi skal følge vejen rundt hernede. Følge den højre væg hernede, når man tager den her vej, jeg lige har taget i hvert fald. Man kan vist også tage en anden vej, har jeg hørt. Så vi den her vej, ja. Da. Ja, ja, rolig, jeg skal nok passe på. Man skal vælge forsigtigt hernede, når man sejler rundt med Cyclopen. Det er en ordentlig krabat, der bare skal rundt hernede i de her meget tætte gange. Jeg skal lige være helt sikker på, at vi er på rette vej her. Er vi? Fint nok. Vi sejler videre. Jeg ved ikke, Jenny noget det, eller var noget, der støttede mig. Og som sagt, de der, der ligner sådan nogle store rocker, de er ikke til nogen fare som sådan. Kan vi lige... Kan jeg løge os her? Kan jeg se... Kan det godt være skud og reparere. På skidtet her. Og hull damage. Au! For søren der også.
Og se, der var et hul i de der. Nok lidt tæt på. Sådan, det er bare. Beacon med her. Edit beacon name, den kommer til at hedde. To lever. Har den der. De er ikke særlig søde, dem der. De kan godt gøre lidt næsten af med. Jeg smutter ind. Ses. Jeg er ikke middagsmaden i dag, dog. Ej, det er spændende. Jeg ser, jeg er blevet sulten og lidt tørstig. Det skal man også huske at sørge for i spillet. For ellers så ender man selvfølgelig død. Det siger det sig selv. Det gør vi også selv, når vi, hvis vi ikke får selv for noget at spise, jo, ikke, og drikke. Så hvis du sidder og ser det der, og du er sulten, jamen så lyt til din krop, lyt til din mave. Og bare kom i gang med at få noget at spise. 46%. Yeah, det er det, vi kalder for et tight fit. Jeg skal faktisk ikke den vej, det har jeg. Det er altså ikke, det er da helt forkert. Der er den ene instruktor der, det er da ikke. Det er da ikke den her vej. Vi skal vist lige ud her, tror jeg. Og jeg tror nok, jeg bliver kompliceret til at retrieve min beacon her. Tag ved det. Det forstår jeg ikke. Jeg har jo reinforced dive suit, så burde jeg ikke få skade af det her. Vi har den her med, nu kan det gå lidt hurtigere. Må jeg nok hellere lige. Så ja. Jeg tror som det er den her vej, vi skal. Nu bruger jeg lige min. Min lille håndholdte her. Det er rigtigt, det er den her vej. Det er jo rigtigt. Hurtigt tilbage igen. Man skal vel lige være opmærksom på de der. Det kan ikke huske, hvad de hedder. Rubis kan man altså bruge. Og der. Det er lithium. Hvad er det her for noget? Det er et tame aflejring. Au, det gjorde lidt ondt. Så lige smide noget det her, få den her ind i en kasse. Ja, det gør godt. Dum. Jeg har stadig et par beacons endnu. Godt så. Skulle ikke lige fise op for noget at spise igen.
Haps. Det smager godt. Og hat fru. Sådan der. Og lidt ned igen. Det kan godt være, at det bliver en lang tur, det her. Og der har man det her træ. Hvis der er nogen, der har set nogen andre Subnautica-video derude, jamen så har man fundet ud af, at jamen, altså, vejen til lavezonen, den er godt og vel højere om det her træ her. Og vi skal selvfølgelig ikke styre ind i træet, det er ret dumt. Dykke, vi skal ikke stige. Vi skal nemlig igennem det her lille hul, der er lige her. Tada. Så her tror jeg også lige, jeg smider beacon. Jeg skal face den rigtige vej, eller vente den rigtige vej, hedder det i dag. Big name, vi kalder den way nummer 3. Lava. Og den er. Bum. Jeg synes, jeg synes, jeg så noget hernede, jeg kan bruge. Okay. Jetpack. Jeg har tjert sack her, det er jo. Ja, ja. Jeg kan altid bruge noget mere gel 6. Kan man lave det her aerogel, ja, som man skal bruge på mange upgrades. Som jeg har nogen tilbage i haven, selvfølgelig. Der er ikke noget der. Bum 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 bum. Under den videre bro, sejler en gummisko. Nå, vi skal videre. Alle systemer online, yes. Og hvad siger den med strammen? Hvor meget har vi tilbage? 12%, det æder med mig, ikke meget? Jeg skal vist lige have skiftet nogle power cells. 1, 2, 3, 4, 5. Hvorfor rimelig? Den er på 0. Nej, den trænger nok til en udskiftning. Den er også på 0. Hold op. Og den der, den er samme også på 0. Det er mange. Det er... Jeg tager lidt strøm, det her. Den var 61. Den er på 0. Den der. Den er også på 0. Hold da op. Hvor skal du have? Tror jeg, jeg sætter det lidt i tommen herovre, hvis der er plads til mig, så vil jeg mærke. Der. Og... Den der. Hov, vi havde også lige nogle Jill Sacks i skræmmet. Godt så, lad os se, om vi kan få lidt mere strøm. Og det er altså ikke fordi, der behøver at være strøm i. Det kan måske få lov til. Nej. Jeg siger 88%. Ja, det går nok. Jeg ved ikke, sign running nu. Vi skal ned af. Åh, skal vi dreje hårdt her?
Jeg ved, vi skal ned her nemlig. Og her skal vi have tunge lige i munden, når vi ikke står inde i nogle vægge. Men at man dykker selvfølgelig i nogenlunde ordentligt tempo, at man ikke kan bare lige sige dyk slam lige ned i en bjergvæg. Det kan godt give skade, så skal man ud og reparere den. For eksempel, nu kan man allerede ane lidt hernede i mørket. Ja, okay, jeg gider ikke slet. At der er lidt lava hernede. Altid godt lige at sørge for, at man har gode flugtmuligheder. Og godt ned mod bunden hernede. Ah, den. Jeg tror, jeg er der. Engine powering down. Og den der. Engine powering down. Og det, jeg skal, det er, at vi hopper en tur ned i Valdemar her. Så skal vi den her vej. Jeg tror faktisk, ja. Edit begin name. Og den her, altså den her kan man så måske godt kalde for indgang. Lava. Zone. Ingen gang lave sådan. Så er der en anden. Og så kan vi vise tilbage til Valdemar. Og der er de her parasitter her. Den skal man altså lige huske at fjerne, fordi de er altså strømmen. Ja, de kan altså godt finde på at sætte sig på ubåden deroppe også. Godt, så lad os se her. Så vi kan finde nogle af de her. Hop. Bum. Hop. Bum. Hvordan der? Hvad har vi der? Hvad er det for net? Det er kår. Jeg kan godt tage et lille bit med kår. Og den der, der bliver boret. Bare rolig, jeg er ikke tandlægen. Og den der. Ikke det, vi kom for. Vi skulle have noget. Det, der hedder kyanite crystals. Kabummet. Vi skal prøve at se, om vi kan komme herover. Prøv igen. Ah, den der. Okay.
telefon her. Ja, man kan kalde den, måske. Kan godt være den brug. Vi ved, der har været andre, eller der har været andre aliens, eller der er aliens her, ikke også? Og husk nu, holde øje, godt øje med både health og... Der har vi en spawn dimmer, dings, dims and dude. Ham skal vi lidt væk fra. Jeg skal ikke kastes ud. Så tror jeg faktisk, vi er inde i dag, vi kan få lavet zonen. Kigger man lige rundt her. Hvad har vi her? Jeg bliver over. Jeg kan også godt tage lidt af. Jeg går lidt og tænker på, at jeg skal have etableret en eller anden base et eller andet sted. Der har jeg brug for noget i fundamentet, når man skal bygge det, skal man have bly. Sådan der. Det er ikke derfor, vi er her. Vi er efter de her krystaller, vi lige kan se foran snotten af os. Så vi nemlig kan forbedre det hele. Kind of crystals. Det er nemlig en heat resistant crystal. Den er nemlig noget, der skal bruges både til... Prawnsuiten her, og til og til ubåden, og... Jamen da. Der skal bare samles krystaller her. Det var da troligt. Og den der. Så. Jeg kan godt finde nogle flere, er der ikke flere? Ja, der er lige en lige der. Her er lige halvøje, lige der er væk. Det er min. Og så bor vi. Ja, undskyld. Big in here. Der er en warper derovre i hvert fald. Prøv at se, om vi kan undgå ham lidt. Jeg håber, han ikke op der også. Bare bliv derovre. Det er fint. Jeg ved ikke, hvor egentlig sammen er nogen det her. Storage her. Open storage. Synes jeg faktisk ikke. Det var da mærkeligt. Mig, eller forsvinder de bare? Hvad er det? Klokken
Jeg tror, jeg skal modsat dig. Det ser spændende ud, det der. Spørgsmålet er, om jeg overhovedet kan komme op igen her nedefra. Det tror jeg sgu ikke. Jeg tror bare lige, jeg bliver her. Nej, gå ikke. Men den er kort, så... sådan lige det warpers der, så bliver jeg bare kastet ud. Prøv at tage. Hvor meget energi har vi? Vi har stadig god nok energi. Hvordan går det med maden og vand? Det er også okay. Vi prøver igen at håbe på, at vi får noget. Så kom du bare igen, du. Kom der. Tæs, dreng. Kan jeg lære dig? Jeg var så her. Nå ja. Ah, damn it. Yikes! Whoa! Ja, den er smuttet. Ses. Er I sindssyg, mand? Den er big. Hold da op, mand. Yikes! Mother. Ha. Ej, der warper han væk. Testdreng. Kom her. Få noget tævkæber. Jajks, det var stor. Det var den, der hedder Sea... Det er den, der er den, der kendt som Sea Dragon, mand. Ej. Jeg havde godt hørt om, der kunne være et eller andet mega stort hernede.
Må jeg bare så skynde mig at blive færdig her og komme afsted? Jeg tror jeg også nok det der. Wow, der tog jeg skade. Kom så. Var det sidste, så jeg smuttede? Jeg smutter. Bly. Quartz. Lad mig bare komme afsted her. Hold da mig af vand. Wow. Titanium kan vi altid bruge. Jeg skal tage noget på vejen, ikke? Kom nu. Inventory full. Nå, så kan vi ikke mere. Så er det bare tilbage igen. Jeg har pænt langt. Jeg håber, det er ikke, den kommer efter mig. Gør den der? Nej, heldigvis ikke. Det var grande, mand. Yikes. Hold da. Jeg skal lige komme mig lidt. Det må jeg undskylde. Jeg skal bare lige komme mig lidt over det der. At den lige bare dukke op ud af ingenting og spørge sig. Her er lige her løg og lige et øjeblik. Ja, det må du nok sige, det går. Fedt og fighter. Hvad er det her? Det er bly. Vi er faktisk sådan. Åh, oh, no. Kan du komme væk, din lede banditmand? Jep, jamen jeg er også på vej. Puha, da, det var da en slemmere oplevelse. Så er vi der næsten, vi er næsten derhen. Hold da helt magle, mand. Sådan der. Og dogger vi. Huh!
Jo tak. Ja, du da. Helt syre. Så tager vi lige alt det, vi kan. Ej, det er nok vigtigst. Kind of crystal er så vigtig. Den er lige til området til sengen. Hvor er det, tager resten lidt. Vi bygger der lige nogle flere skabe, det er det, vi gør. Hvor er den der? Godt så. Så gør vi det her. Vigtigt er kyanite crystals, vi får lagt over. Og noget kopper over. En bly fik vi også fat i. Men jeg tænker, at lithium fik vi sjovt nok også fat i. Ja, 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 ja. Det var udbyttelsesrigt og lærerigt. Ja, undskyld. Jeg tror, det er der, vi tog andre, ikke det her? Vi skal tage den igen. Det er just planter. Vi skal plante den igen. Hold op. Tak skal du have. Planter vi en. Og den er fint nu. Jeg går lidt og tænker på, om jeg skulle... Bare for skal ikke bygge en base nu. Jeg ved godt, det lyder helt hen i hampen. Og mange af jer tænker nok, hvad bygger du dernede ved de alle de monster? Ja, det gør jeg. Når der er mulighed for det, så gør vi det. Skal det ikke være det? Den der måske? Jeg har garanteret ikke særlig meget til ting af mig. Er det den der? Nej. Den der? Heller ikke. Ja, okay. Nej. Hvad er det der? Heller ikke. Der var lidt titanium. Jeg mener også, jeg havde nogle skabe herovre. Åh, den er tom. Åh, den er tom. Godt så. Jeg prøver lige. Det er fundament. Det sørste sted, det er der. Vi må bare bygge det her, ja. En foundation. Bomskralder. Kan vi bygge en foundation mere? Det er godt. Ja. Kan vi bygge noget andet? Vi skal bygge multipurpose room, kan man da? Bygger vi der? Har man altså bare mere til ting om? Deconstruct. Godt så. Jamen, jeg kan kun sige, jamen, jeg vil fortsætte
på et andet tidspunkt her og slutte videoen af for den gang. Og håber, I gider at følge med i mit lille eventyr her igen i Subnautica. Så husk at del, like, subscribe, smid en kommentar, hvis I har lyst til det. Tryk på notifikationsknappen, jamen så får I selvfølgelig at vide om, hvornår der nu dukker en ny video op igen på kanalen. Det var egentlig bare det, jeg vil sige. Så jeg håber, vi ses derude. Vi ses i fremtiden. Det bliver fedt. Zombie apocalypse.